Hej alle sammen. Jeg hedder Maria. Jeg er 41 år, og jeg har den sjældne sygdom Gaucher. Gaucher er en stofskiftesygdom. Det vil sige, at jeg mangler et gen i kroppen. Og det gen nedbryder ikke nogen specielle fedtstoffer. Og de ophober sig så i organer. Typisk ved Gaucher, så begynder maven lige pludselig at blive stor. Og typisk er det milten, der vokser. Og så begynder leveren også. Og jo større leveren bliver, jo mere blod skal der til. Og det er der, hvor man så begynder at blive træt. Så skal man lægge mærke til, hvis du gør sådan her, så kan du få et blåt mærke. Og hvis man får næseblod, eller kommer til at skære sig på en kniv, eller hvad det kan være, og du bløder og bløder og bløder, og man gør alt, hvad der overhovedet er, og det vil bare ikke stoppe. Det kan også være et tegn. Du kan også have ondt mange steder. Selvom er der voksenværk, hvor du kan have ondt forskellige steder. Men det her, det er en anden smerte. Jeg havde ikke kræfter til at lege på samme niveau som andre børn i børnehaven. Jeg kunne ikke på de der klatrebørge, jeg sad tit i sandkassen. Jeg var først 2 år, da jeg sådan begyndte at gå. Og jeg rullede rundt på gulvet, jeg kunne kravle på grund af stor mave. Og jeg havde lidt blå mærker, og jeg skreg som en stukken gris.